Nå. Alle jer alle jer der ser med på min kanal, I skal ikke regne med at der kommer 300 videoer ud hver dag. Det skal I ikke regne med, fordi det gør der bare. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Det kommer aldrig. Måske kun én video ud hver fredag, når først jeg får noget pokker med brugt raps. Mit optagelsesprogram, det har heldigvis downloadet. Det er smisset her på det gamle game. Jeg har allerede en video, som hedder Knækinfo. Jeg må meget gerne abonnere. Ja, det har jeg prøvet på. Fordi ja, jeg kan ikke klare uden at have en YouTube-kanal uden nogen subscribers eller sådan noget. I må også gerne leave en like eller en kommentar. Det må jeg helt selv om. Helt selv med hvad jeg gerne vil leave. Altså, det er ikke mit problem. Jeg vil bare gerne have at I forstår, hvad det er, jeg eventuelt sidder og siger. Jeg kan ikke forstå det her. Men I skal, før I begynder at leave en like eller kommentar, så skal det ikke være dårligt, fordi det kan jeg. Så blogger jeg blogger jer. Jeg sletter min YouTube-kanal, så kan I ikke se på mig mere. Det kommer aldrig til at ske. Det kan jeg lige så godt sige til jer. Alle jer derude, der sidder og ser på de her videoer. Det må I fandme selv om. Det var den. Så, ha' det godt.